strakte arme, ikke? Og så skal bevægelsen ligesom sidde deroppe i hoften, så får man trykket sådan med den tilpas mængde kraft. Nu sagde du imellem her. Yes. Er det lige imellem her? Yes. Ja. Super godt. Det er helt perfekt. Lidt for hurtigt. Så bliver du bare ved 15 sekunder. Det var det. Sådan var det. Okay, så nu var aviseren og hyggede hjertet, så Rønne er helt vild. Hold op, ja, hvad sker der? Ej, jeg ved ikke, hvad de er.